Jeg synes, det er sådan nede med 2-0 mod FC Slovakko her, men det ender med en sejr på 3-2. Hvordan lyder din evaluering af kampen? Samlet set er en rigtig sløj start, rigtig skidt start, og en start, der skal minde os om, at det må vi virkelig, virkelig ikke tage med videre. Kampen havde været reelt afgjort efter 2-0, hvor vi reelt får et rødt kort, men i og med det er en træningskamp, får vi jo en ny spiller ind. Men en meget, meget skidt start, hvor vi ikke hænger sammen. Men ja, som du selv siger, da vi så lige får lagt det bag os, så synes jeg faktisk, at vi kommer godt igen og får skabt rigtig mange muligheder, som vi ikke helt får spillet færdigt. Men vi får scoret et rigtig flot mål til 2-1, og for helvede også score på en dødbold til 2-2. Men vi skal score flere mål i første leg. Vi skal være skarpere, og det er også noget af det, vi skal forbedre. Men man kan sige, at i forhold til at være bagud 2-0 og så komme tilbage 2-2 inden pausen, det er godt for moralen, kan man sige. Anden halvleg bliver lidt en anden, lidt mere i lange perioder, lidt mere organiseret, kan man sige, hvor de måske står meget med bolden, men uden rigtig at komme på vores felt, hvor vi så lurer på mange omstillinger. Vi bliver knap så farlige, men alligevel så får vi heldigvis scoret det sidste mål, som gør vi for sejren, og det er altid dejligt at slutte en rigtig god træningslejr med en sejr. En god træningslejr, siger du. Kan du prøve lige at uddybe? Jamen, jeg synes, vi har haft en super træningslejr. Rigtig, rigtig gode faciliteter. Et rigtig fint hotel, hvor vi jo, som vi vidste, da vi kom. Men det, der er steppet op, det er træningsbanen. Vi har ikke prøvet noget, der er bedre end det her. Og vi har fået trænet de ting, vi skal, og vi har trænet hårdt i mange dage. Og jeg vil faktisk også sige, hvis vi lige vender tilbage til kampen, så synes jeg også, at jeg kunne se, at der var nogen, der var lidt slidt af dem, der har trænet rigtig hårdt og spillet rigtig meget hernede. Så jeg synes også, at gutterne fortjener ros for at have haft en god arbejdstur hernede, hvor man virkelig har taget arbejdshandskerne på, og så gør vi os klar til, når vi kommer hjem nu her, hvor der venter turneringen lige om hjørnet. I morgen vender vi hjem mod Danmark. Ser du frem til at komme hjem? Ja, det gør jeg. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at komme hjem nu. Uanset hvor fint det er at få serveret mad og alt det her, så glæder man sig bare til at komme hjem til familien og sin gård. Men ja, jeg glæder mig rigtig meget til at komme hjem.